You're able to vote. Samtidig demonstrerede 5.000 hvide i Pretoria, som de har erklæret hovedstaden i en ny hvid provins. Mens Niels Helveg Petersen og de andre udenrigsministre i EU her i weekenden har maratonforhandlinger om optagelsen af Sverige, Norge og Finland, ja, så lyder meldingen fra Junibevægelsens landsmøde, at man ikke støtter de nordiske landes optagelse. Junibevægelsen holder her i weekenden sit hidtil største landsmøde med ca. 400 deltagere i Falkonercenteret i København. Partiet nåede lige at blive opstillingsberettiget inden møde. Indrigsministeriet godkendte fredag de knap 65.000 stillerunderskrifter. Et af de store debatpunkter i dag har været optagelsen af de øvrige nordiske lande, og den skal ikke vente Junibevægelsens støtte. Det vil vi så markere ved at undlade at stemme, med den risiko, at vi vil blive beskyldt for at holde Norden ude. Men jeg synes, at det dilemma, vi står i, det afspejler, hvor langt EU-politikken er fra befolkningerne. Det er urimeligt, at vi skal stille sig i sådan et dilemma. Kan det ikke blive meget svært at forklare folk, hvorfor I ikke vil hjælpe de øvrige nordiske lande ind i unionen? Det er jo trods alt, som I altid selv har sagt, vores broderfolk. Det synes jeg ikke, fordi vi sidder i Sobodæsen, skal vi da ikke have dem med på det. Og det, man har lagt op til, det er jo ikke en afstemning i de andre nordiske lande, hvor man sådan fortæller befolkningen, hvad det handler om. Det er jo ligesom det, der er sket i Danmark. Man siger i Norge og Sverige, at der er miljøgarantier, man kan hæve miljøstandarder, men det kan man ikke. Junibevægelsen vælger i morgen sin spidskandidat til parlamentsvalget i juni. Partiets topfigur, Drude Dallerup, stiller ikke op, så det kan blive Jens Peter Bonde. Vi skal lære at spise gedekid om foråret, når gedekidene er slagtefærdige. Det mener i hvert fald de grønne slagtere. Geden er et af de ældste danske husdyr, men hverken kødet eller mælken har været særligt brugt herhjemme i flere generationer. Nu er der opbygget en betydelig produktion af økologisk dansk gedeost, og som en sideproduktion er der slagtedyrene, der almindeligvis går til eksport sydpå. Den lille sammenslutning af selvstændige grønne slagtere slår et slag for gedekidet. Vi startede sidste år, og vi måtte gå helt fra bunden af. Vi måtte lave opskrifter, der svarede med spæde grøntsager til det her spæde kød, vi har i forårstiden, og fortælle for dem, hvordan de har gjort og skulle stege det osv. Og når de først har prøvet det, så kommer de og køber det igen. Det vigtigste med dyr, det er, at de har haft en etisk opvækst. At de er behandlet ordentligt, så længe de lever, og aflivet på en human måde. Det er fuldt ud lige så lækkert som dansk spædelarm. Jeg vil næsten sige, det er lækre og mere spændende. Det er knap så fedt. Det går mere over en mellemting imellem kalvekød og vildt. Det går ikke over i lam. Det har en helt anden smag. Altså kiloprisen fra de dyre til de billige stikker ligger fra 75 kroner kiloet og op til 150 kroner kiloet. Alt efter om det er kotelet eller ryg eller kylling og så videre. Ikke? Det er ingen stor forskel, fordi man kan ikke sige, det er billig mad, men det er heller ikke dyrt mad, men det er en delikatesse. Ja, måske er der på den måde nogle påskelam, der slipper med livet i behold i denne omgang. Vejrudsigten siger, at i nat får vi klart vejr med temperaturfald til et par graders frost i det indre af landet. Vinden bliver jævnt til frisk fra nordvest. I morgen får vi tørt vejr med en del sol. Temperaturen når op omkring 8 grader, og vinden bliver let til jævnt fra nordvest og vest. Ja, så er det jo i nat, at uret skal stilles frem. Eller er det tilbage? Under alle omstændigheder er TV-avisen tilbage i normalt sommertid i morgen kl. 18.30. Inden da har vi en sen nyhedsoversigt i aften kl. 23.35. Tak for nu og på gensyn.